I skal bare tro på jer selv, som jeg også gør. Og være cool og sej. Jeg styrer også lige smule til, at vi er glade, men jeg ved, at alle mine venner skal bare tro på jer selv, og det er godt, men arbejder til det. Og nu vil hindringer, så man går og kræfter det nye dage. Fordi jeg vil gerne være sådan ligesom superstar-agtigt. Ligesom dem, der synger i NKP eller Sinadin, så vil jeg også være sådan superstar. I kan lige hjælpe mig alle sammen at finde rigtig, rigtig god rytme, for at jeg kan lave min sang. Det er sådan 1, 2, 3, så kan man lige rytme det her. 1, 2, 3. Og nu trykker vi den af. Jeg kan TV-klad, jeg kommer alle sammen, vennerne, det kommer alle sammen, kan vi lige høre. Så skal fuglerne kvider, så er beslut, og så vil jeg gå videre. Hver gang jeg kommer, jeg kan lide, jeg fæben og hvis jeg vil sige, jeg kan altid op, pæk og tro, jeg er teenager, jeg gør, jeg vil, vi kan fyrene, vi hænger ud, hvad vi vil, vi basketball, og vi hvad det sker, jeg kan altid op, pæk tro, jeg elsker fester, kom nu med, jeg er klar til det store fest, wo-i-o. Solen skinner, jeg kommer med, wo-i-o. Nu skal vi alle med mig, wo-i-o. Vi skal give den op, vi kan, wo-i-o. Lad mig høre alle sammen, I tager mig ikke larme. Og alle sammen, men I hører min stemme. Jeg elsker bare, giver den op. Alle mine vennerne hører mig. Okay.